What up boys and girls, velkommen tilbage til endnu mere kongerne af Premier League. Men inden vi hopper helt ind i det, skal jeg lige vise jer en lille ting. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden KRAUSE for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så ja, det er officielt. Jeg har fået coinsponsor på kanalen. Jeg, der følger med på podcasten, har selvfølgelig hørt om det. Og ja, den lille intro, I så, der kommer egentlig bare til at køre i alle mine FIFA-videoer her på kanalen den næste måneds tid. Så ja, det er selvfølgelig betalt og sponsoreret, obvious, skal de sige. Så jeg skud til dem for at støtte op omkring kanalen her. Som sagt, så link ned til det hele nede i beskrivelsen, hvis du har lyst til at tjekke det ud. Det skal selvfølgelig siges, at de er 100% trusted. Ellers kunne jeg aldrig nogensinde i min vildeste fantasi drømme om at reklamere for dem. Bare lige så det på det rene i hvert fald. Igen, køb er på eget ansvar, så er det sagt. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med spillet her. Og vi kan se, at vi skal til at spille Carabao Cup 8-delsfinalen, som er den næste kamp, vi har ved huskesluttet af i sidste episode. Vi så, at vi skulle møde City allerede her ret tidligt i turneringen. Og det skal jeg lige hurtigt sige, basically, så er jeg helt fucked. Altså, min stemme er meget smadret, jeg er meget snottet, og jeg har generelt sådan low-key feber. Det er også derfor, jeg ikke var med på podcasten, som er kommet ud i dag også. Fordi i går, da vi optog den, det vil sige, at i forgårs for jer nu, er det selvfølgelig, der var jeg totalt færdig. Jeg er lige kommet op lidt nu dagen efter, er det sådan okay, jeg tænkte, jamen jeg skal bare have den her video ud på alle bekostninger. Så ja, I må lige bære over med mig, men forhåbentlig kommer vi igennem det alligevel. Så jeg skal vi ikke bare lade være med at spille mere tid, og i stedet for komme ind og få spillet kampen. Og holdopstillingen i kampen, den har vi her. Vi kører selvfølgelig med Kepa på mål, som vi altid gør i de her cup-kampe her. Vi kører Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Gouréa ned i forsvaret. Igen, det irriterer den automatisk giver Kimpembe anfribindet, men who gives a shit. Så har vi Kovacic, Kanté på midtbanen, Fekir på den offensive. Op foran kører vi altså med CR7, Sterling og Mason Mount lov til at starte på højre kanten. Jeg har roteret bare en lille smule på grund af noget træthed osv., men udover det er stadigvæk en rimelig stabil holdopstilling. Så lad os bare komme i gang. Ja tak. Lækkert forsvaret. Kovacic. Og vi har en Auba, der er løbet her i dybden. Ja, han får den. Er det her perfekt spillet? Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger Auba, når det selvfølgelig er CR7. Skal vi prøve powershotet? Det gør vi da! Og vi gør det til 1-0. Let's go! Cristiano Ronaldo, mine damer. Jeg gør det til 1-0. Og jeg har glemt, åbenbart, ja, der sker åbenbart det der med, at EA bliver med at reset mine indstillinger. Jeg ved ikke, om det kun er bare mig. EA, sådan, det er sket tre gange, eller to eller tre gange nu, at EA bare har reset alle mine indstillinger. Så nu gør den også det med, at den zoomer ind med powershot. Det er faktisk lidt irriterende, men prøv at høre. It is what it is, fordi faktum er, at vi scorede til 1-0, og det er fucking lækkert. Der er ikke offside på Haaland. Nej, det er der eddermame ikke. Sikke en bold, og sikke en redning af Kepa der, mand. Og så er der en kontramulighed. Ja, tak. Kovacic. De følger også godt med her, det gør de altså. Ronaldo, det var til Ronaldo, men ved du hvad, vi fortsætter bare. Kovacic med afslutning der. Oh my god, Kovacic, den gik ind. No chance, den gik ind. Jeg tænkte, lad os nu se. Og Kovacic, ligesom i virkeligheden, han scorer kun bangermål, tydeligvis også i spillet her. Der skal vi så lige have igen i en langsom gengivelse her. Det var slet ikke til Fekir, der skulle have haft den i første omgang, men det endte jo sådan set meget fint. Og jeg ved ikke lige helt præcis, hvad... Okay, to be fair, jeg skulle til at sige, hvad laver Ederson? Men den sidder rimelig fucking godt. Og det stærkt, det der Kovacic, Reece James. Fortsætter med bolden helt ind bagerst. Har vi Ronaldo? Kommer han først på den? Det er tæt på. Kan vi samle op måske? Kovacic. Oj, Fekir. Ronaldo. Udefra. Oh my god, den var lige ved at gå ind. Jørgens Bak. Efterfølgende. Sidste mulighed måske. Lægger den ind. Og Reece James kommer først på den. Oh my god, det var tæt på. Vi gør det til 3-0 lige pludselig her. Vi sidder fuldstændig på den her. Og jeg er faktisk lidt overrasket, fordi... Altså, jeg ved godt, at jeg har den på... legendarisk. Og det er simpelthen fordi, da jeg spillede på ultimativ før, selv mod sådan, hvad kan man sige, dårlige hold, for eksempel Wolves spillede på mod ultimativ, hvor vi blev kørt over, så jeg tænkte, okay, jeg kan nok ikke spille ultimativ mod City. Well, det kunne jeg måske godt, fordi vi kører dem totalt over, de har haft en god mulighed med Haaland, burde de måske også have fået med ud af, men ellers over det, så har vi siddet fuldstændig på kampen fra start til slut, så, eller fra start til slut, det første halvleg i hvert fald, så lad os lige få lavet på udskiftninger. Harfors skal vi komme ind, kan vi få ind her, egentlig bare for at spare lidt på, for at spare lidt på energien, tænker jeg, fordi det er et tæt par program, vi går i møde nu her, så hvis vi lige starter med at lave de to her, tænker jeg i hvert fald er en god start, og ja, lad os bare lige holde på det. Ja tak.
og videre lige præcis. Harvards får den her. Ja, hvad du er, det er faktisk bare motorvej. Motorvej her. Powershotet. Og den går ind til 3-0. Okay. Vi har vist rimelig godt styr på dem her. Og for at være helt ærlig, jeg tror egentlig bare, vi kan simulere resten af kampen. Jeg havde ikke, honestly, ikke regnet, at det ville være så let her på legendarisk. Men det er det tydeligvis. Vi kan bare løbe igennem deres forsvar. Halvdelen af tiden, føler jeg. Og godt afsluttet har også, at man har købet efter kun, jeg har været inde i 5 minutter. Så lad os lige have nogle udskiftninger her. Bare lige til det sidste. Igen, for at få sparet på så mange som muligt. Vi kan også lige fyre Nauba ind her. Og så tænker jeg faktisk bare, når de udskiftninger lige hurtigt er lavet her. Sådan der. Så hopper vi til simuleringen. Og den ender 3-0. Der skete faktisk ikke det helt store. Der kom lige udskiftningerne. Haaland får et gul. Cancelo får et gul. Bernardo Silva bliver skiftet ind i stedet for De Bruyne. Og that's it. Så ja, under andre omstændigheder, så var det jo en rimelig fornuftig kamp, vi fik spillet mod City. Der vi er videre i Carabao-koppen til, hvad der nu må være kvartfinalerne. Men inden vi når så langt, så skal vi tilbage til at spille noget mere Premier League. Vi skal møde Leicester, som ligger på 16 point, så det ligger faktisk rimelig godt med her. 4 point bag os. Så er en rigtig vigtig kamp her, hvis vi skal ligesom få lavet det her gap ned til det resterende hold. Så er det sådan en kamp, vi skal have 3 point i. Vi stiller op sådan her med de på kassen. Rhys James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell i forsvaret. Kanté, Kovacic, Fekir på midtbanen. Dembélé, Sterling og Ronaldo op foran. Absolut stærkeste holdstilling, som vi har til rådighed her. Og det, jeg tænker, vi gør, det er, at vi egentlig faktisk bare simulerer kampen. Det var egentlig mest, fordi i sidste episode lavede jeg det her med at spille højdepunkter. Og der var lidt forskellige meninger om det i et kommentarfelt. Nogle synes selvfølgelig, det var meget fedt. Andre var sådan, at det kan også hurtigt blive for kedeligt. Hvilket jeg egentlig synes også er fair nok. Så jeg vil gerne prøve at variere det så meget som muligt. Så nogle gange kan vi lave bare sådan en simulering her. Andre gange kan vi lave... Åh, 1-0 til os, by the way. Den vil jeg ellers gå fucking vildt. Ja, andre kampe spiller vi. Jeg tænker, jeg kommer til at spille de vigtigste kampe i hvert fald. De der store turneringskampe, eller generelt kampe mod store hold. Og så kan vi eventuelt lave det der spilhøjdepunkter i andre kampe, vi kan simulere andre kampe. Det er sådan lidt, hvad, det, ja, hvad vi lige føler for. Så jeg skal nok prøve at mixe det op så meget som muligt i hvert fald. Skal det blive 2-0? Det skal det da i hvert fald. Fekir gør det til 2-0 også. Og igen, altså, hvis vi ender med, at der står sådan 5-0 til halvleg, så springer jeg bare til resultatet, altså. Ui, bliver det 2-1? Det gør det sgu. Oh shit. Jeg sidder og snakker, at det bliver 5-0. Nu skal det blive til at passe på. James Maddison reducerer for Leicester her. Oh fuck. Vi har et problem. Fekir er blevet skadet. Well, that sucks. Så er det godt, at vi har en Harvards på bænken. Men stadigvæk, Fekir har været vanvittig signing for os indtil videre. Så den gør lidt ondt. Jeg håber ikke, det er noget alvorligt. Oh my god, de er udlignet lige til 2-2 Leicester. Fuck, vi skal have en udskiftning her. Jeg gider ikke til at springe ind i kampen nu. Lad os bare simulere det færdigt, håbe på det bedste. Igen, det er rigtig typisk, jeg sidder og snakker om, at det kan blive 5-0 og sådan noget der. Det kan også gå den anden vej selvfølgelig, men det kan det da. Vi skal lade på udskiftninger. Lad os se, at vi har en Gallagher måske i stedet for Kovacic. Vi kan køre noget Auba ud på kanten måske, i stedet for en Dembélé. Jeg ved ikke engang, om det er meget bedre. Vi kan også prøve at ændre en holdopstilling måske. Det kunne faktisk være meget, meget interessant. Noget med noget to angriber, tænker jeg. Sådan en smal en her måske. Og vi lige kører en, så kører vi en Ronaldo og Auba, og så måske i stedet for en, hvad kan vi gøre, sådan der. Og så kører vi i stedet for Kovacic, sådan der, eller hvad? Vi prøver det. Det er smukt. Ja tak, Carvalho, han gør det da, han gør det, hvor det er vigtigt. Til 3-2. Okay, please, lad os nu holde den her føring. Og det bliver 4-2. Sikke nogle lækkerier, der bliver lavet på kanten der. Jeg ved ikke lige, jeg kan ikke huske, hvem det var. Men det så eddermame godt ud i hvert fald. Og 4-2 også, og så er den også slukket og slukket. Hvilket også betyder, at vi lige kan lave sådan et par hurtige baser her. Bum bum. Zakarin i stedet for Kovacic. James i stedet, eller Dumfries i stedet for Rhys James. Og ja, det er faktisk bare det. Og så bliver der førtet af. 4-2 vinder vi som sagt her. Det bliver lige spændende nok, men vi kom der alligevel op og fik scoret 4 baser, så helt dårligt er det jo ikke. Auba med en enkelt, Harvards med en enkelt, og så fik Kier Dembélé også. Så 4 forskellige målscorer. Ingen af dem var Ronaldo, hvilket er positivt at se i hvert fald, at der er også andre end ham, der kan score selvfølgelig. Den der med Fekir, den er jeg godt nok spændt på at se i hvert fald. Oh my god, vi kan se det her. Fuck. Fuck. Det skete bare ikke. Nabil Fekir er ude i 4 måneder. Det er fucking løgn. Bro, okay. Så hvad har vi? Det er i oktober, så november, december, januar, februar. Han er tilbage i februar. Fuck sake. Det er lang tid. Det, igen, det er heldigt, at vi allerede, altså, at vi allerede havde sådan en som Harvard. Mount Kost kan også spille en plads, men nøj, fordi Fekir har været vanvittig for os indtil videre. Nøj, var det en skam. 4 måneder, det er jo. Oh, fuck.
Anyways, vi har den næste kamp i Champions League her, det er imod Dinamo Zagreb. De har 0 point indtil videre. Igen, det er sådan en kamp her, jeg ikke har tænkt mig at sidde og spille hele kampen, fordi det ville bare være lidt spild af tid. Der er federe kampe forude. Yes, jeg viser lige holdopstillingen herinde en gang. Det finder I ud af, hvorfor. Først og fremmest skal jeg sige, det er ren og skær reservespækket holdopstilling, vi kører med det her. Det er Keeper på kassen, det er Dumfries, Fofana, Kimpembe, der kunne gå reglerne i forsvaret. Gallagher, Zakaria, Mount på midtbanen. Dembélé, Auba og Sterling oppe foran og på bænken, som jeg lige vil vise jer. Vi har simpelthen de tre unge spillere her, Castillo, Brooking og Lewis Hall her, som er World 3 spillere, der basically bare er der. Altså, de er der bare. Jeg bruger dem aldrig af åbenlyse årsager, men jeg tænker, at jeg har dem med her, fordi, I mean, det kan vi ikke få noget spilletid. Who knows? Så ja, den stærkeste, det var en stærkeste hot thing. Det er det sikkert modsatte. Det er den, hvad kan man sige, mest reservespækkede holdstilling, vi overhovedet kan stille med det her. Udover selvfølgelig at bruge de her unge spillere. Så ja, lad os bare komme ind i kampen. Og med det så mener jeg selvfølgelig, at vi simulerer den. Fordi igen, ja, der er ikke nogen grund til at sidde og spille den. Ui, skal det være 1-0? Det skal det i hvert fald. Auba ligger ud her. Kort ind i kampen. God start. Well, der er så småt været en 10 minutter tilbage i kampen eller sådan noget, og der er ikke sket en skid over det mål, vi har scoret til 1-0, så ja, jeg tænker, prøv at høre, ved du hvad? Også selvom jeg laver de her tre udskiftninger nu, og Zagreb så går op og scorer sådan 5 basser, jeg er så ligeglad. Vi er nødt til at gøre det. Castillo kommer ind, Brooking kommer ind, og Lewis Hall kommer da i hvert fald også ind. Vi er nødt til at gøre det. Den er så oplagt. Brota kan også få lov til at spille lidt op foran, og det kan Harvard sådan set også. Og Kovacic i stedet for Zakaria. Det kan bare køre. Glem det kan vi ikke. Men ja, vi gør det i hvert fald sådan der. Bare fordi, prøv, vi er nødt til at gøre det. Nu er muligheden der. Om og det så bliver flottet af 1-0, som sagt, vinder vi her. Så en stabil sejr, altså, hvor vi får roteret fuldt ud foran, der givet spilletid til unge spillere, hvilket er endnu federe. Så kæmpe positivt, ren og skær for den her kamp her. Og så springer vi her med til, hvad der bliver den sidste kamp i den her episode her. Det er mod Manchester United på Old Trafford. En stor, stor, vigtig kamp. Og jeg tænker, at vi prøver noget sjovt. Når vi prøver at spille en hel kamp, vi har simuleret 2 kampe. Jeg tænker den her, så kører vi spilhøjdepunkter. Og holdopstillingen, ja, den kan der vel ikke være den store tvivl om, det er den stærkeste, vi har. Men de på kassen, Reece James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell nede i forsvaret, Kante, Kovacic, Havertz på midtbanen, Ronaldo, Sterling og Dembélé op foran. Og den her gang, som sagt, jeg kører spilhøjdepunkter, men jeg prøver at køre det på ultimativ nu. Ligesom folk alligevel lige at challenge mig selv lidt mere. Okay, så hver sololø. Manchester United, Martial står over for Thiago Silva. Okay, den bliver spændende den her, den bliver spændende. Vi ved, han har pace. Og det har Thiago Silva ikke særlig meget af, men vi løser den næsten. Okay, vi løser den ikke overhovedet alligevel. Glem, hvad jeg sagde. Jeg kan lige tænke om, det er Ronaldo, der møder sin gamle klub, det her. Endnu mere spændende. Og der må være offside. Ja tak, der var offside. Thank God for det. Manchester United i endnu et angreb. Okay. Hvem har bolden? Det er Fred, der får den der på midten af banen. Shit. Okay, nå, der var en helt forsvarslinje med. Jeg troede lige, at vores eneste forspiller, hvordan man kunne se, Kante vinder bolden stærkt. Og så er det vores tur. Indlægsmulighed. Kante får den igen. Han har lige vundet bolden før. Og jeg skal nys. Fuck, det er en dårlig timing. Jeg skal virkelig, virkelig meget nys. Åh gud. Vi fortsætter bare her. Ronaldo spiller nu til Raheem Sterling. Hvem har vi indenover? Han ligger der på bagerste stolpe. Får ikke nok ud af den. Okay, anden halvleg. Sololøb af Chelsea. Ronaldo har bolden. Mulighed for at score mod sin tidligere klub. Lå mod Martinez. Eller Varane er det nede i forsvaret. Ronaldo sætter først Varane. Lægger den bag. Okay, for fuck's sake. Åh nej, vi har et toløb til United her. Altså, skal den bare ende 0-0 eller hvad? Der er jo ikke nogen, der får noget ud af de her chancer her. Koulibaly står over for Martial, takler ham og igen. Hvad er det her? Så har vi en mulighed. Cristiano Ronaldo igen, den her gang igen Varane, der står over for ham. Måske vi den her gang kan få bare lidt mere ud af det, end vi gjorde sidst. Dribler udenom her, lægger den op der til Raheem Sterling. Hvem har vi bagerst? Vi har en Dembélé. Kommer på bolden der, og er tæt på at køre det til 1-0. Oh my god, vi fortsætter nu. Hvad? Altså, jeg håber, det var fordi, der var offside. Det så jeg ikke, om der var. Hvis der ikke var offside der, hvorfor fuck? Talte det så, som om vi mistede bolden? What? Og så bliver jeg flyttet af. Den ender simpelthen 1-0. Oh my god, hvor antiklimatisk. Altså, legit. Det var meget små chancer, der faldt, og det er ligesom i virkeligheden. United og Chelsea, det bliver alt for taktisk. Det er nogle lortekampe, der bliver spillet, endnu uafgjort hele tiden. Vi skal lade være med at spille kampene. Bare give hvert hold 2 point.
Og så undlade at spille det her trokamp. Altså for fuck's sake. Jeg synes også, det, kampens højdepunkt er, taler vist lidt for sig selv. Og lad os være lige hurtigt, kan man ikke se nogen kampfakta? Jo, vi har dem her. Vi havde 3 skud, de havde 1 skud. Vi havde 1 chance, de havde 0 chancer. Det var faktisk tragisk, det der. Anyways, vi har den næste kamp, som er mod Crystal Palace. Et hold på kun 7 point indtil videre. Så under alle omstændigheder også et hold, jeg tænker, vi skal slå. Men som sagt, så bliver det først i næste episode, for det var alt for den her episode her. Jeg ved godt, det blev lidt tørt. Det var en kamp, der blev spillet. 2, der blev simuleret. Og så en, der var spilhøjdepunkter. Ærligt talt, så er det, fordi jeg virkelig har det så skidt, som jeg har. Man kan nok ikke se det på mig. Men jeg sidder først, og jeg har fucking ondt i hovedet. Så det er ikke sådan, at det skal være en dårlig undskyldning, men jeg har det også sådan, at jeg vil bare samtidig rigtig gerne have den her video ud, fordi det er gået noget tid siden, og jeg ved ikke, hvornår jeg bliver frisk igen. Det kan også være, at jeg vågner op i morgen. Det kan også være, at jeg har sagt til mig selv, om så laver vi den bare i morgen. Så kan det være, at jeg vågner op i morgen, og så har det bare noget dårligere. Så jeg tænkte, okay, så længe jeg ved, jeg kan det, mens jeg lave et eller andet, der er værd at se på, så gør vi det sådan. Så jeg beklager virkelig meget. Jeg håber, I kan leve med det. Jeg lover selvfølgelig, at vi vender tilbage, så snart jeg er på toppen igen med noget med Kongen Premier League, hvor der nok skal blive spillet nogle flere kampe. Jeg håber i hvert fald, I vil respektere det. Og ja, udover det, er der faktisk ikke andet at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange gange tak, fordi I er ligesom med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så klem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.